Nu bruger jeg lige et klip fra gavekorten. Okay. Men det er mest ting til sex. Eller få massage. Helt sex. Mm. Nu går du ind, og så charmer du røven ud af bukserne på Katrine. Hej! Hej! Ej, hvor er det godt at se dig virkelig. Hvornår skal du egentlig ud? Hvorfor spørger du om det? Mm. Skal jeg være ved det her? Ja, vi er det. Men jeg er stadig ikke udelukket at bruge en sæddonor. Ja, men Julie, hun vil jo så gerne have, at barnet har en eller to pædrefigurer til at tage. Ja. Personligt så har jeg ikke lyst til at skulle identificeres på min seksualitet. Mm, virkelig lækre spars. Ja, er det fra jeres egen? Hvad har det med Pride at gøre? Hvad vil vi snakke om noget andet? Nej, jeg vil faktisk rigtig gerne lære drengene at kende. Ja. Det er vigtigt at vise omverdenen, at vi findes. Også selvom de ikke kan lide det, de ser. Behøver vi at stoppe det ned i halsen på dem med G-strenge og sex og borefjer, og jeg skal komme efter dem? Ved du hvad, min fine ven? Jeg synes, du skal gå i flyveskjul, og så kan du lade os andre tage den kamp.